Hej og velkommen til FIF og Atletik og Motions julekalender. Dagens øvelse er en koordinationsøvelse, som hedder fodledschok. I fodledschok der skal vi tage bitte små skridt, noget der cirka svarer til en kvart fodafstand per skridt. Og den måde vi tager vores skridt på, det er at den ene fod skal være på tæerne, og den anden skal være helt nede på hælen. Så kører vi skiftesvis med, at den ene fod kommer op på tæerne og ned på hælen. Hvis man laver det stående, kommer det til at se sådan her ud. Men vi vil jo gerne flytte os lidt på øvelsen. Så det vi gør, det er hver gang vi skal op på tæerne, så flytter vi vores fod den der cirka kvarte fods afstand, træder ned på hælen, mens det er den anden fod, der kommer op på tæerne og flytter sig en kvart fods afstand. Det vil sige, skal man gå øvelsen, vil det se sådan her ud. Husk, at I også skal have jeres armtræk med. Og så tager man ellers bare bitte små skridt med tæerne op på tæerne og ned på hælen. Øvelsen er svær, hvis ikke man har prøvet den før. Så kører det stille og roligt med for eksempel bare at lave det stående. Stille og roligt, så kan man starte med at prøve at gå den. Og når man begynder at øve sig på den, måske over hele juletiden, jamen så vil det man komme til at se rigtig flydende ud. Jeg håber, I synes godt om øvelsen. God træning og god jul.